Mary, du er mit hjertets udkårne. Jeg elsker dig. Vil du gifte dig med mig? Ja, Konrad, det vil jeg. Det bliver over mit liv. Du skal ikke gifte med sådan en skodder. Det har du ret i, prinsesse. Nu dør du. Nej, ikke min far. Hun forfølger mig altid. Jeg skåner dig og prinsessen, hvis du gifter dig med mig. Aldrig i livet. Nu har jeg dig næsten. Haha, er du forberedt på at dø? Nej. Det bliver dig, der dør. Jeg har dig nu. Mit sværd. Nej. Nu skal du dø. Jeg falder. Nej. Jeg skåner dig, prinsessen, hvis du gifter dig med mig. Nej, det vil jeg aldrig gøre. Jeg har dig næsten nu. Forbered dig. Du dør. Nej. Nej, jeg vil ikke dø. Ikke i dag. Mary. Kom i mine arme. Jeg elsker dig.